God aften. Det er min dag 28 i Vondland. Jeg har lige sat pomfrit over. Færdig om 40 minutter. Klokken 19.30. Så du kunne lige hente nogle af den Star Trek film. Kunne lige hente nogle mineraler omkring. Oh, jeg er stadig online her. Jeg er stadig online. Jeg glemte at lukke noget. Så jeg har sat pomfrit over, der er færdig om 40 minutter. Så gemt rest banetsauce. Banetsauce her. Købt den ekstra en posen har til 10 kroner. Smager fint nok. Kold banetsauce. Brug en skide her. Spis de der pomfritter, og så er det seng. Så. Nu tager jeg hente lidt mineraler rundt omkring. Og jeg opkøber omkring der. Eller bliver der simpelthen for over, men der er 300 stationer og sådan til sidst. Det er fem solsystemer ud. Det er fem til hver side. Men jeg får kun... En har solgt mig 450.000 titanium. Noget, der hedder Herila eller et eller andet. Så jeg gider ikke. Lad os du bare hente noget. Sæt den på. Det ligger der. Det ligger 500.000. Så er der også noget andet, vi kan tage det ud. Og lige hent. Jumper, og så autoklub på, for jeg skal lige ordne mapper til den her. Fjerner de der tigger. Fjerner det ord, så det står tigger. TikTok. Det hedder TikTok. Ligesom et gamle kugur.
eller TikTok kurset, der står på TikTok, det der social media kurset TikTok. TikTok. Eller TikTok. Så går der 480 millioner tilbage. Der solgte mig 90.000 pyrite der. Jeg har stadig buy order fra jump 2, 3, 4, 5 måske. Eller var det 3, 5? Der var et jump. Jeg har 5 jumps. 865, det siger jeg, jump. Jeg har 2. Nej, det er stadig ham, der har 1, men det var på 1,9 millioner. Det er på 1,3 millioner nu. Der er en, der er ude til 2 jumps. Så jeg har 3, 4, 5. Den er også godt der på 2 jumps. Det er min buy order der. Så det er ikke det, ser på nu. Bare ud og hente nogle, noget af det, jeg har købt. Så lige glem olie, og den er tom, den er tom. Så det er det, jeg gider trader, ikke? Altså, hvis man skal ligge og jump rundt 500 gange. Det er derfor, betaler folk en lille smule mere ekstra. De selv må levere det. De skal selv levere det til sådan en hovedtrade-station. Jeg får de en lavere pris. Jo længere det er væk, der på min måde selv flyve det ind, ja. Så må de jo selv fragte ind og sælge. Jeg har 20 millioner titanium prim, så skal de flyve 4 gange. 4 gange frem og tilbage. Hver vej, det er ikke alle, der gider det. Eller tid.
bare de miner for sjov skyld. De har masser af penge og miner for sjov. Så jeg har stadig mange penge i spillet, men de er så bundet op i skibe og fittings og mineraler. Så altså, det bliver ved med at gå ud af fokus. Jeg kan ikke, jeg sidder og kigger på min skærm. Ikke på min skærm på videokameraet. Så jeg kan godt huske at gøre den, og lige kigger en gang imellem. Den står sådan helt åndssvagt, men den bliver ved med at gøre. Jeg kan ikke gøre det 100 gange. Men putter ikke mere saltsort op. Jeg putter ikke mere bajort op. Så det er det, jeg bestilte, jeg går og henter det. Hvor mere jeg får, hvor det kostede en masse millioner at opsætte det derovre. Så jeg skal først have en vis mængde, før jeg overhovedet dækker mine omkostninger. Der er lidt mere der. Oh nej, jeg skal stå på jumps. Nå, der kan jeg godt huske, der var lidt mere samme system her. Men der er mange nu, fordi der er mange forskellige stationer.
Vi ser bottom, så fik lukket noget. Når jeg er træt, så klikker jeg på en mærkelig måde, så lukker jeg knapperne på en måde. Og alt muligt blandet der. Så der er mange, mange tusind forskellige stationer, tror jeg. Lidt blandet der, så var der også et skib, men det er der ikke plads til. Fordi det er en 2500 Scholle 500.
Så det kan godt skulle være, at den husker det. Men det åbner. Så er der pomfritter om et kvarter. Så kan jeg så bare oplade kameraet, mens Et computerspil skal også være sjovt og spændende at spille. Det skal ikke være sådan noget virtuelt arbejde. Man ikke synes er særlig rart. Men det er sådan en del af spillet og at hente ting, man har opkøbt. Så bruger det også som underholdning. Jeg bruger det som indhold lige nu på min YouTube-kanal. Så kommer ikke andet gaming det her, fordi jeg kan ikke spille computer på den her. Så jeg havde opgivet at spille. Desværre er der ikke lyd på. Så det kan også godt være, at det er det sidste gaming, der nogensinde kommer på min YouTube-kanal. Det er, hvis jeg ikke får en ny computer. Jeg kan ikke spille computerspil mere. Jeg vil prøve at installere en Manuco Truck Simulator igen, og hvor jeg kan køre videre på min gamle profil. Online er det er lidt over 20 år gammelt, tror jeg. Det er svært, hvad de kan lave nye ting. De kan putte en ny region ind i af de der deep space, hvor der ikke rigtig noget, der får ikke nogen betydning. Og sådan. Og mange, de kan slet ikke komme derud. De kan putte en ny region ind, nogle nye regioner ind med 1000 nye planeter og sådan. Det burde gøre det her safe space område meget større. Og det her område med safe space burde være meget større. Det burde
lave flere hundrede af solsystemer mere, så kan de jo så lave 1000 mere derude. Så det er alt for lille område, her hvor man kan spille i fred. Ej, det skulle være meget større, så man kunne flyve 200-100 jumps eller sådan noget. Og 100 jumps hver vej.